Hallo, altså YouTube. Goddag YouTube. I dag har vi Dragon.dk med, Yep. og vi skal spille survival. Vi havde spillet survival og fået en god ting og sådan noget, var i gang med at bygge et hus, men ja, altså, der var lydproblemer. Ja. Der var ikke lyd på videoerne. Og vi vil ikke snyde, eller gøre så, jeg tror vi snyder, så vi bygger det hele for ny. Yep. Men og vi har så valgt, at vi er igennem, men vi må gerne på fly. Og jeg kan så se spawn. Det var lige sådan, I kunne se spawnen overfra. Det er rimelig stort og fedt. At vi to fløj derop. Ja, sådan små mænd til sådan kæmpe ved spawn. Ja. Tror jeg lige tager med du ind og tager sådan noget. Jeg har claimet, jeg ved ikke, 100-200 blocks ud af. Så I skal løbe et par blocks i stedet, men vi kan faktisk gøre lige, hvor vi har lyst til. Ja, vi kan jo bare smadre alle sammen. Vi kan smadre hele spawn. Ja. Og så jeg hacker, der ser YouTube og ser det her. I kan bare grief alt det, jeg har lyst til. Jeg har en backup. Så det kunne du begynde at bare grief, fordi jeg får bare det igen. Håber jeg. Det må du jo håbe for. Ja. Det har jeg, fordi de har sagt, de har det. Og hvis de ikke har det, så ved jeg, hvordan jeg finder mappen igen. Hey, jeg ved det, vi begynder bare at grief det her, og så bygger vi det igen bagefter. Så har vi nogle materiale. Så meget morsomt. Nå, skal vi løbe ud? Eller flyve. Nej. Nej, ingen snuden her. Nej. Det kommer til at lave. Vi gider ikke hakke noget træ her, gør vi? Jeg skal bare begynde at løbe hen og finde et sted først. Jo, lad os gøre det. Skal vi finde en skov, eller hvad skal vi gå hen? Jeg tænkte på en grøn skov eller en dark gold. Men ja, IP'en det kommer i beskrivelsen, og og den kommer også i teksten, der kører hun over skærmen. Okay, der var der så med så. Og mig og Dragon.dk, vi vil filme rimelig meget på den server. Tager du noget af det derovre? Yes. Bare lige sugarcane. Men vi har faktisk filmet, havde vi ikke filmet siden kl. 11? Jo. Og så røg det hele vej i vasken. Så til kl. 11, eller hvad var det så? Nej, fra kl. 11 eller sådan noget. Okay. Der var ikke engang stået op endnu. Nej, skal vi se omkring kl. 2? Begynd med der? Ja, der omkring. Ja, og så til kl. 5. Ja, og der havde vi bare filmet en masse. Vi var nået til afsnit 4, var vi ikke? Jo, afsnit 3-4 stykker. Nej, fordi etteren den havde vi uploadet. Toeren den var blevet redigeret, var i gang. Treeren den var i gang med at blive redigeret, og firen den var vi lige blevet færdig med. Ja, okay. Nå, lad os hakke noget træ. Men vi håber på, at vi kan få en masse video episoden på min server. Jeg regner også med, at der kommer noget fra Diamond Creeper. Yep, som jeg owner på sammen med Jackie DK100. Ja, og nu røg den video væk, og jeg lavede en shoutout til ham, så I kan bare søge på YouTube, Jackie.dk. Jeg skal nok lægge et link i beskrivelsen. Jeg kan lige skrive det i chatten. Ja, jeg kan også lægge det i beskrivelsen. Det søger jeg bare på YouTube, og så finder jeg noget. Og bare så I ved det, Mark, han har 2 koder. Det er den ene, som der bare er stjerne, den anden, den har owner på min server. Og der kommer også et link, men jeg skriver i beskrivelsen server IP'en til Diamond Creeper. Jeps. Så vi hjælper rigtig meget Jackie.dk i dag. Shoutout, og jeg har 11 abonneringer, eller 13 eller et eller andet. Plus vi... Nå, jeg synes du havde 4 klok 2 eller klok 2 eftermiddag. Nå, nu ved jeg hvorfor jeg mistede liv. Jeg troede der var skeleton, der skød på mig. Nu er jeg bare mad. Jeg ved sukker. Nå, skal vi lige skaffe noget ovneværk sådan der? Ja, så går jeg lige ud og tager med 3. Og ja, på grund af... Jeg er rundt i level... Ja, hvad skal 205
i de sidste episoder, så ja, de er også lige spillet. Levels? Nej, ja, mining? Nå ja, det er rigtigt. Jeg var næsten i 200. Ja, og jeg røg 205. De var bare lige i vasken. Jeps. Når jeg lige laver noget mad. Jeg har ikke noget gulv. Hey, jeg er jo OP, så jeg kan få flere kits. Color? Nej, color. Det er sådan, du kan se farven, som du beskrev i til. Jeg kan lige få color, have fire, walk. Sådan er vi bliver rig. Hvor er du henne? Nå, jeg er lige nede. Æbler. Æbler. Og skal vi sige, hvad for nogle commands vi må bruge? Ja, vi må bruge de almindelige kommandoer med TPA og sådan noget. Må vi bruge TP? Ja, ej, det synes jeg er lidt for snyd. Nej, jeg siger bare. Vi må ikke bruge GM, og vi bruger heller ikke GM, og det gør vi heller ikke i off-cam. Vi bruger kun fly, hvis det er nødvendigt. Vi bruger fly hele tiden, bare, ja, by the way. Der er mad herhen til dig. Ja, jeg har også fundet æbler. Ja. Skal jeg se. Værsgo. Bare spis dem der. Jeg kan se, du har været på grisejagt. Ja, jeg fandt lige nogen. Og har du allerede fået jern? Altså 10 jern? Ja. Det i de sidste afsnit, der var du også sindssygt god til at finde sådan noget. Yep. Der var der lige nogle æbler her. 2 styks. Det kunne da være, at vi skulle lave det der ultra hardcore der. Vi skal bare have nogle flere spillere med til, hvis du ved hvad det er. Det gør jeg ikke. Men jeg vil lige gå på, jeg vil ikke forstyrre os, for det er en, der også lige ved med at ringe til mig. Ja, okay. Nå. Hvad sagde du? Det der ultra hardcore, det er sådan noget survival noget, hvor man skal gå ud, hvor man laver sin kuppel, så skal man overleve inde i den kuppel og kæmpe mod andre. Så starter man på ny, hvor man starter 4 forskellige steder. Så man er et hold på mindst 2-3 stykker. Jeg har også været til at få et mega fedt Vaction plugin på, eller PvP plugin på, eller ikke plugin, PvP maps, eller map. Ja. Men den kunne ikke komme ind, fordi jeg allerede havde en map. Det tænkte jeg også nok, for så er det bare blive slettet, det her. Ja, jeg har lige lavet det. Jeg skal nok gøre det til dag igen. Jeg vil lige kigge op i luften af den. 2 stykker. Nu kan du glip af det. Creepers. Og dag. Hvor lang tid satser på det her afsnit vil være? Det er nu 8 minutter. Er det 8 minutter til indtil videre? Ja. Okay. Optog vi ikke der ved 10 minutter eller sådan noget? Jeg så ikke lige på klokken med det tidspunkt. Hvor lang tid vi vil optage? Vi har taget i hvert fald ikke en Skal vi tage episoderne på 20 minutter? Ja, det er godt. Jeg har taget i hvert fald, at de skulle være rimelig lange. Og vi sådan en halv time eller sådan noget, der vil vi være off-cam uden snyd. Nej, vi snyder ikke. Vi kan selv vise det. Vi skal nok lade mig logge ud. Det kan I jo selv se. Yes. I kan jo selv se, hvad det hedder, hvor jeg har skrevet Dragon, eller... Jeg er sådan efter. Jacket Dick 100, så kan I selv se det, at vi ikke løfter. Hvis vi ruller op i chatten, så står det der stadigvæk. Ja, vi kan efter vi har, stoppet med at filme, så kan vi lige, så kan I se, hvis der vi går i, hvis vi løfter. Ja. Og join igen. Ja, hvis der nu ikke står Jacket Dick 100, så har vi løftet. Jeg tror faktisk indtil videre, at der står ikke noget i chatten. Andet end jeg gav dig en der prefix der.
Blokker du ikke ud, inden vi starter? Hvad? Blokker du ikke også ud, inden vi starter? Vil jeg optage? Jo, det mener jeg. Jo, det gør jeg. Det var fordi jeg havde været i GM og sådan noget, fordi vi byggede på dit F-home. Ja. Med DK. Og vi legede med en, der hedder Oliver. Han tror stadig, han er bandet. Han er min gamle K, når han legede lidt med. Han tror stadig, han er bandet. Og han tror, at du hacker. Ja. Det gør jeg overhovedet ikke. Har du ikke X-ray? Nej, ikke mere. Mere? Ja. Jeg har haft det, men det er 5 måneder siden. Ja, så tror jeg lige, jeg skal snakke med Jackie. Så... Ej, jeg tror, hvis ikke jeg skal komme for godt i gang. Nej. Der var der masser af jern her. Det bliver det hyggeligt i aften, i hvert fald for mig. Hvad? Det bliver det hyggeligt i aften, eller i nat. Klokken 2 i nat, der skal jeg til Als, nede i Sønderborg. Ja, jeg tænkte nok. Eller det starter omkring klokken 2 om natten, og slutter omkring klokken 4 om natten. Og jeg skulle måske med, men det blev ikke til noget. Det kunne da fedt at se dig. Ja. Ja, vi har aldrig set hinanden. Vi mødtes faktisk i går, var det ikke det? Jo, vi havde skrevet på Damkøber, men ikke sådan rigtig skrevet. Nej, jeg havde bare sådan skrevet god sommerferie sådan lidt. Yep. Og jeg vidste, hvad jeg skulle skrive, for jeg får den opmærksomhed. For når man spørger en owner eller sådan noget, om der skal Skype, så ved de bare, at så er det noget med rank at gøre. Så jeg skrev til dem med, at jeg ikke vil have nogen rank. Ja, men jeg har tænkt, der er et par stykker, der spørger om det, så... Ja, du tænkte også, da jeg spurgte, om vi skulle Skype, så tænkte du også bare med, han vil gerne have en rank. Ja, jeg plejer nu mest at spørge, hvor mange år de spiller, eller hvor mange år de er. Må du gerne give ranks? Ja, vi snakker nærmere om det først. Ja, det tænkte jeg også nok. Vi har Emil, den server, jeg er owner på, der har han en website, som jeg også har, hvor man kan ansøge om, og man kan blive unbandet måske. Man kan både få unmute, unban og måske få en rank. Det kan jeg også sende et link til i beskrivelsen. Ja. Hvis jeg nu joiner, det må vi jo se. Og der kan jeg også finde min e-mail og alt sådan noget, hvordan I kan kontakte mig og alt sådan noget. Og jeg tjekker ansøgninger hver dag. Ja, okay. Det er faktisk sjovt. Vi har kendt hinanden i 2 dage, og du har allerede ejer på min server. Ja. Du var ret prof der på rank, hva'? Ja. Det fik du også på Jackies server, der fik du også over ret nemt, gør du ikke? Jo. Ikke i 2 måneder højst. 2 måneder? Ja, jeg tror faktisk ikke engang, det var 2 måneder. 1 måned højst. 2 måneder, 2 dage. Okay. Jeg skrev også med Jackie med, at du havde fået owner på min server, og med at du havde fået stjerne med begge brugere og det hele, og ved du hvad han skrev? Hvad? Og så lavede han bare en hel masse udråbstegn. Men ja, Starman Creeper, det er helt sikkert en server, jeg skal tjekke ud. Den er virkelig god. Jeg bruger næsten hele min tid på den. Hvis ikke jeg filmer YouTube. Ja, eller vi to snakker sammen. Ja, og du bliver ved med at sige, at jeg aldrig er inde på serveren. Hvad? Du bliver ved med at sige, at jeg aldrig er inde på serveren. Jo, det var ikke dig, jeg sagde det til. Det var Emma. Det var Emma, der næsten ikke var inde. Jeg har næsten ikke set Emma inde på serveren. Eller Starman Creeper. Det var Jagtvej 6B, der fik mig til at join den. Hvad det hedder. Men vi er lige gået på sommerferie i 2014. Yay! Så skal bare games. I går. I skal nok regne med, at der kommer masser af YouTube i sommerferien. Så det her lørdag den 28. juni. Yes. Jeg ved ikke helt, om vi skal, når vi er færdige med den, og om vi så skal uploade den, og så filme noget andet, så i stedet for at uploade den i dag, så uploade den i morgen, så der kommer en video ud hver dag. Og så er vi til gode.
Ja, upload den her i dag, eller hvad? Og så upload en der, Ja, eller så filme en mere. Så filmer vi måske 3 videoer mere, og så lægger vi dem ud efterhånden. Ja, og måske kommer der også noget farming simulator, hvis der er nogen, der kan lide det. Ja, så må jeg lige skrive, så må jeg lige skrive det comment. Ja, det må jeg gerne lige skrive. For jeg vil gerne spille det. Det vil jeg sgu. Jeg spiller det rimelig tit. Men du siger, at du har brugt X-Ray. Bruger du så også Money Cheat? Intet svar. Fuldstændig tavs. Okay, lol. Så går Skype selvfølgelig. Det er jo bare typisk. Det er jo bare typisk. Kom nu. Og så læser han. Jamen, så ses vi YouTube. Vi kommer tilbage lige om lidt. Hej. Hallo, vi ser YouTube. Så er vi her igen. Det var lige det Dragon DK's internet, der gik. Ja, det var ret sådan. Så har vi på det. Så har vi spillet off-cam. Vi har fået 2 senge, lidt kister og nogle oven. Vi har fået noget træ. Sådan. Shit, lag. Jeg har også været med det træ. Jeg elsker den nøgleknap der. Jeg elsker den simpelthen. Jernbar. Pil. Jeg har ikke noget. Diamond. Jeg har 6 diamond. Nej, det var dig, der fandt de 6 af dem. Ja. Hvad er det, han skal sende? Hvad? Hvad? Hvad er det, han skal sende? Til en pige. Ups. Nej. P1 til den server der. Til hvilken server? Det ved jeg ikke ligesom rigtigt. Det var mig, der gjorde det der. Det var faktisk meget uforskammet af dig. Jeg var i gang med foråren. Du. Du er ret distraheret med at skrive med hende. Do you like her? Okay. Nå. Skal vi finde mine og... Ja. Og der er allerede en her. Hvor er den sjovt? Så er den god der. Eller der er noget jern her. Jeg elsker køerne med den her chesterpack her. Og som I kan se, så har jeg lige fået taget min chesterpack på. Den havde jeg ikke på før. Men det er XP Gamings. Ja, det er også 128 gange 128. Hvad? Det er 128 gange 128. Ja. Okay. Det er min også. Jeg kører kun med 22 fps, men okay. Og jeg optager ikke engang. Altså, HP Berber, de kan godt anbefales, de er dårlige. Ja, de er dårlige. I skal ikke købe HP Berber. Okay, what the fuck? Hvad? Jeg vil ind i kisten og lægge noget læder og sådan noget, ikke? Så har jeg læder i min hånd og højreklikker på kisten, ikke? World Guard, no defined regions here. What the fuck? I don't know. What the fuck? Hey, vent. Jeg prøver lige at tage med læder. Spawn. Lad os se. Så kan jeg se region, der er spawn her. Vi spammer. Can you build? No.
2 sek kommer med lidt. Ja. Det tager ikke så lang tid. Fint, så spiller mig i YouTube imens. Jeg kommer nu. Nå, skal du ind på den anden server der? Nej. Altså. IP'en til. Bare sådan, jeg havde IP'en. Jeg havde lige kopieret den anden. Så jeg vil bare lige hurtigt sætte den ind, så ja. Yeah. Kom den senere. Au. Nå, okay, har vi noget mad? Ja, jeg har 4 bøffer på mig. Jeg har 3. Ja, okay. Jeg er level 221 i mining. 221 igen? 221, ja. Jeg mener mig igen. Før der var du på, hvad hedder det? Der var du på 202, eller hvad det nu var. 205. Fint. Det der. Oh. Og 2000, okay. Ja, det går lidt hurtigt med at stige. Sukkerrør, vi skal nok finde noget vand. Jeg har et spørgsmål. Ja, hvad er det så? Tror du, man kan sætte sukkerrør? Tror du, man kan sætte det henne ved lave? Nej. Nå, der er en lille kylling, der bader. Åh, en sød. Død. Jeg har 2 texture-pack ude i 1. Det er Swagster Babycraft 128x128. Det er, hvad det hedder, altså toolsene, der ser sådan ud. Og så resten, det er den der Jackie DK100 texture-pack kører med. Den der Fateful. Ja, okay. Men det er ikke den, jeg bruger. Jeg bruger bare normal Fateful lige nu. Ja. Grund af den anden, den tog trækker lige lidt for meget på min. Nu mangler jeg jo en forklaring med, hvorfor vores faction hedder SMS. Det er fordi, til at starte med, så hed den SMS, fordi at mig og DKMJ og Simon filmede. Nej, ikke DKMJ. Okay, undskyld, Mark eller The Dragon DK. Vi filmede. Ja, tak, det var bedre. Vi filmede. Og så var det, at så kaldte vi for SMS, fordi Søren, og så Mark, og så Simon. Yep. Og så tog vi forbogstavet. Og vi har simpelthen fået ændret navnet, siden at vi har slettet den der video på grund af lydproblemer. Vi kan jo bare disbande den, og så bare lave den og kalde den for SM, eller bare MS. Ja, eller et eller andet, det bestemmer du selv. Disband. Sådan der. Create. Og den skal være på 3 bogstaver, så den kan ikke hedde MS. Pokkers. Bare kalde den for det Søren. Det er Søren eller sådan noget. Det er Søren. Bare det der. Au. Der kommer en witch. Nå, hvis jeg bliver 8. Man, 10 bogstaver. Så kan vi da bare få den til Søren. Ej, så kan jeg bedre lide det så kan jeg bedre lide, hvis det er SMS. Nej, bare lad den være der. Au. Og der er en creeper sprang lige bag ved mig. Jeg har et halvt hjerte. Så jeg er lige mod mig inden. Jeg stod bare og var i gang med at lave en faction navn. Og så spawner en, eller så er der en nej, vi mistede vores ene ting. Nå. Det er fint nok. Så er det på jagt igen. Hovsa. Sådan der. Og har du noget dirt? Nej, ikke noget. Nej. Hvis du synes, der er noget, der ligner et fængsel, så er det også. Eller hvor jeg gemte mig. Det ved, der var faktisk en, der hed Fred Due eller sådan noget.
Han var ophængen på. Wow, fuck. Og alle de af dem husker jeg at tage stjernepermission fra, hvis de har det. Hvorfor noget? Det er fordi, at når jeg opper nogen, hvis de skal bygge et eller andet, eller hvis det nu er, jeg tænker, ham der han har gået i en lang tid, eller et eller andet, og jeg så vælger de op, som jeg køber ved Oliver, så gør jeg altid der manudel, for at være sikker på, at han ikke har stjerne. Eller GM eller sådan noget. Jeg har nemlig en hjerne, tror jeg. Det er det godt, det er så ondt på så mange måder. Hvorfor noget? Det du sagde. Min lyd. Eller det jeg sagde. Nu er vores video på 9 minutter, og den anden der var på 13. Okay. Skal vi begynde at lukke nu så? Ja. Det er lige det første episode, vi lige tager den på ikke særlig høj. Så begynder vi at sådan omkring fra episode 10 der begynder vi at have den på 20 minutter. Skal vi gøre sige det? Ja. Den skulle også gerne være på 20 lige nu, fordi at vi klipper jo det på grund af dit dumme internet. Ja, det var lidt irriterende. Nej, nu har vi glemt at sætte home. Eller sætte F-home, fordi det er spændende. Så jeg ikke home. Bare tilbage til mig. Home. Nej, det gør jeg så ikke. Tilbage til mig på delen der. Så står F claims. F set. Kom, sådan der. What? Har du sat home? Jeg er ikke noget. F på. Nå, det er F. Officer. Sådan der. Men jeg har sat home. F auto. Vi kan lige så claim. Er det ikke bare her vi bor? Vi kan lige så claim nu, hvor der vi har power, når vi er døde. Ja. Så vi er sikre på, at små børn ikke kommer og smadrer det hele. Vi kan godt sige det. Ej, jeg ved ikke helt. Hvis vi bliver griefet, finder vi så et nyt sted, eller bygger vi det så op i GM? Jeg var ikke engang med i den faction. Og så kunne jeg, blive officer. Chicken for den ding. Au. Slem zombie. Slem. Shit. Der var en, der har tjent ham. En lille zombiefører, der har tjent ham. Væk med det der. Den stand vil jeg gerne have tilbage. Shit. Lad os lige få sovet, når vi har fået slået dem her ihjel. Ja, der er ret mange. Jeg lægger mig i seng. Nå. Godnat. Shit. Sådan der. Det er faktisk ret mærkeligt. Plejer det ikke at være sådan, at alle skal ligge i en seng? Nej, ikke alle. Det er bare uneren, der er fine. Au. Og du griner, hvem var det, der blev nakket 4 gange af et skeleton? Ja, du skulle vist ikke komme for godt i gang, hva'? Kig i chatten. 3. Jeg har regnet ikke med, at du svarede. Nå. Skal vi lige få gravet lidt ud til vores hus? Men vi er da kommet godt i gang igen, siden dengang. Vi vil spille en masse off-cam, og pas på! Det ved jeg. Ud af lava. Og jeg har fundet mine. Og tak, Creeper. Det ved jeg godt, jeg har... shit. En til? Jeg tror vi går det til dag. Og ikke til dødsdag. Og det er en kæmpe mine, det her. Bare lidt sådan, du ved, så har jeg faktisk bare lukket den af med dødt. Bare lidt sådan, du ved det. Jeg vidste godt, den var derunder. Seriøst? Ja. Jeg har bare fjernet det. Jeg har bare gemt det sådan med dødt, inden vi
startet på en ny let's play. Au, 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 au. Fuck, jeg havde det her. Nå, hvad du havde? Hekse. Som dig. Hvad? Ikke noget. Jeg hørte ligesom dig. Jeg var sikker på, om det var det, du sagde. Det var det ikke. Det var det jo. Det var forkert. Nej, det gjorde jeg så til gengæld ikke. Vi pløjer alt ned. Man kan ikke stå på en pige med en lille røv. Hvorfor er det altid, der er en creeper lige bag ved os, som så springer? Du skal ikke grine, for det skal også for dig. Du skulle selv se min inventory lige nu. Så til gengæld dør jeg det mindste ikke. Min økse, den er på 3, og min sværd det er på 8, og min pickaxe den er på 85, eller 75. Ved du hvad, jeg smider det her væk. Blum. Nå, skal vi stoppe med optagelsen nu? Ja, det kan vi sgu lige så godt. Hvad episode bliver det her for at spørge? Det blev episode 1. Okay, så altså episode 2 begynder vi at lave på Sus. Yes, eller så spiller vi lidt off-cam, det ved jeg ikke helt nu. Måske. Kun måske. Så kan vi snyde en hel masse. Ej. Det skal vi nok lade være med, det lover jeg. Ja, det gør vi også. Må jeg se på ham der, det ved jeg jo ikke. Ej, det er ikke sjovt at se på YouTube, om man snyder. Nej, det synes jeg heller ikke. Og jeg vil ærligt indrømme, at jeg har hack, men jeg bruger det aldrig, når jeg filmer. Og næsten ikke på server. Kun hvis der er andre hacker inde. Som ham du bander, han der master et eller andet, han var fandme syg hacker. Jamen det må du give mig. Han blev ved med at have, hver gang vi kældede ham, så havde han altid sharpness sved, så han måske 5 svær af dem. Shit, jeg skal tømme nemt til at holde da kæft. Ved du hvor mange kills han sagde han havde? Nej. Han sagde han havde 1000. Og han var død 800 gange. Jeg har 500 kills eller sådan noget. Og 800 eller sådan noget. Og jeg er død 200-300 gange. Og det er også på grund af, jeg kan lige så godt sige det. Jeg får kuldegysninger, når jeg ser DK MLJ inde på Diamond Creeper. Jeg får kuldegysninger. Jeg er bange for ham. Jeg elsker det. At du er det. Hver eneste gang jeg ser ham join serveren, hvis jeg ser ham komme hen imod mig, så er det bare med at skrive sport, fordi at han har de overpowers og ting. Han er sådan en fødselsdag eller andet. Følelse skal jo svære for start. Hey, kunne du gøre sådan, at jeg kunne kopiere det? Ved du hvad, kan du tømme hele min ender chest, og så fylde det med de svære? Nej. Kom nu. Nej. Det er da sjovt, du er bange for mig. Det er derfor, jeg vil have de svære, så jeg ikke er bange for dig. Ej, det er meget sjovt, når du er bange. Nå, skal vi stoppe optagelsen? Ja, det er også sygt. Han er så syg hacker, han kunne nakke dig med det svære der. Det er sharpness 7 eller sådan noget. Yep. Og Ilderspæk V og sådan noget. Yep. No. Kom hen ved siden af mig. Jeg var sådan outsider, jeg har ikke noget rustning. Og du er jernsvær, hvad bruger du vores jern til? Jeg er sådan en new på. Hvad skal du have 58 stykker jern? Ja, okay. Nå, vi ses YouTube. Der kommer alt det der i beskrivelsen. Vi ses.